Det her, det er Ane Mærsk, og hun er noget helt særligt. Hun er det første i en række af enorme containerskibe, der kan sejle udelukkende på det her. Metanol, der betegnes som et grønt brændstof. Og det kan få stor betydning, for i dag, der står shippingbranchen faktisk for næsten 3% af verdens samlede udledninger af CO2. Der er bare en kæmpe stor udfordring. Der mangler metanol. Prøv lige at se denne metanolfabrik. Alt, hvad det ene anlæg kan levere, det bliver forbrugt af et skib i Ane Mærsk-størrelsen. Så den grønne omlægning af containertrafikken, den kræver nytænkning, både til lands og til vands. På verdens største skibsværft i Ulsan i Sydkorea bygger de containerskibe. Store containerskibe. Så alt i alt det her skib, hvor mange kommer man til at kunne sejle med container? 16.500 rundt tal. Lige nu er de i gang med at bygge skibe, der ikke bare skal flytte varer fra et kontinent til et andet. De skal være med til at sikre grøn transport. Forhåbentlig så det er starten på en hurtig grøn omstilling af søfarten. Så varer kan flyttes mellem kontinenterne uden stor belastning for klimaet. Så få lov til at være en del af det, det er helt fantastisk. Ulsan ligger i det sydøstlige Sydkorea. Byens skibsværft beskæftiger næsten 25.000 mennesker. En del af dem er i fuld gang med at bygge containerskibe til danske Mærsk. Et af dem er færdigt og klar til afgang. Her er Stig Mikkelsen, kaptajn. Så har vi her søkortet, hvor vi ligger øjeblikket. Det skib, der er deroppe, det er det, der sejler deroppe. Afløseren for de gamle søkort. Ja. Broen, hvor skibet styres fra, er flyttet frem forrest på skibet, i stedet for den traditionelle placering bagerst. Så nu kan jeg rent faktisk se, at der sejler noget tæt foran os, fordi når vi nogle ligger i meget trafikeret farvand og i fiskesæson, så er der, herude kysten, på Kina-kysten, så er der fiskere overalt. Det er det mest synlige tegn på forandring, set udefra. 0-21 knop, hvor lang tid tager det? Det tager lang tid. Det tager flere timer. Det har vi ikke prøvet at laste det endnu, så det er sådan noget, som man finder ud af undervejs. Hvis man skal se den virkelig store forandring, så skal man bevæge sig ned mod skibets agterende. Så skibet her er lidt mere end 4 fodboldbaner i længden. Og inde bag den hvide væg her, der kan stå 16.000 og lidt til container. Nede i maskinrummet har Andreas Bots styr på den nye motor. It runs super efficient. So we have 8 cylinders, so that's the same as a big Audi. Yeah, just size-wise it's different, that's it. Og det er her, den store forandring gemmer sig. These ones are for the methanol. We have 3 methanol injectors on each cylinder. Skibet kan nemlig sejle på e-metanol eller grøn metanol. Et meget mere klimavenligt brændstof end den bunkerolie, man sejler på i dag. We burn green methanol, so the CO2 emissions, they are significantly reduced. Og det er store mængder brændstof, der skal til for at holde containerskibet i gang. Per day, when we go with almost full load, when we go on conventional fuels, we have like 150-160 tons. De første skibe som det her kan både sejle på almindeligt fossilt brændstof og metanol. Og det er et skridt i en mere klimavenlig retning, lyder det fra en grøn interesseorganisation. På global plan så har branchen været alt for langmodig med den grønne omstilling, og de er sluppet afsted med at gøre meget, meget lidt. Så derfor er det ekstra vigtigt, at der bliver sat fart på omstillingen. Mærsk har bestilt i alt 25 skibe og er på vej i en grønnere retning, siger virksomhedens flådechef. Has Maersk been moving too slowly in their transition? I wouldn't say so, right? We are ahead of regulations. I would say we are pioneers in this, and we're certainly not the laggards. And the good part is that we see actually that also the rest of the shipping industry is moving along. But if you had done that, let's say 25 years ago, then the rest of the industry would have changed as well. You can argue that, right? But I think it doesn't make a lot of sense to go back in the past. I think we need to really put our energy looking forward. Nummer 3 er den, der ligger lige her, som skal søsættes om et par uger. Christian Agdrup har været med til at udvikle de nye containerskibe. 12 skibe bestilt ved værftet i Korea bliver færdige i løbet af 1,5 år. Og så har vi den næste her, nummer 4, hvor den agterste del er ved at blive samlet. Der er hovedmotor i den. Det første, Ane Mærsk, er klar til at sejle. Her bliver der fyldt vand i dokken på værftet, så skibet kan komme til havs. Vi har været på prøvetur med det her, hvor alt blev testet igennem
på metanol og på andre slags fuels og skifte fra det ene til det andet og frem og tilbage. Det er ret trygt ved. Det fungerer. Nu mangler der det klimavenlige brændstof, og der skal bruges masser af det. Og inde bagved det er metanoltanken. Der er 2 tanke på tværs. De er på 8.000 kubik hver, altså 16.000 i alt. Det er her i Sønderjylland, lidt uden for Aabenraa, en del af brændstoffet skal fremstilles. For få måneder siden lå der en bar mark. Det er jo så strømmen kommer igennem de her busbars her. Om kort tid begynder fremstillingen af den klimavenlige metanol. Det er jo som alternativ til kabler, for det skal virkelig transporteres noget strøm, ikke? Første skridt i processen kræver vand. Ja, det kommer ind heroverfra. Man sender strøm gennem vandet. Det kalder man elektrolyse. Og det, der sker i elektrolysen, det er, at der spalter man vand til brint og ilt. Og det er en teknologi, som har eksisteret i 100 år. Det her er så bare en helt anden skala. Lad os gå over til CO2-tankene. CO2'en blander man med brinten fra elektrolysen og får metanol. Og for at metanolen er klimavenlig, skal CO2'en være opsamlet fra eksempelvis et biogasanlæg. Den CO2, som man så bruger i metanolen her, den fortrænger så noget fossil CO2, som jo ellers ville være det, som Mærsk-skibene havde udledt, hvis de bare havde brændt deres almindelige brændstoffer af. Og det er så samlet set et af de største elektrolyseanlæg i verden på nuværende tidspunkt, som står her i Sønderjylland. Strømmen skal også være grøn. Her i det sønderjyske kommer den fra Nordeuropas største solcellepark, der ligger lige ved siden af fabrikken. Solcellerne dækker 340 hektar eller næsten 700 fodboldbaner. Parken kan lave nok strøm til metanolproduktionen til et enkelt af Mærsks nye containerskibe. Den grønne metanol fra anlægget i Sønderjylland er klar senere i år. Men altså langt fra nok til alle de nye Mærsk-skibe, så der skal bruges meget mere vedvarende energi, hvis flere containerskibe skal sejle grønt. Vi har brug for, at det går rigtig meget hurtigere med at opstille solceller og vindmøller, fordi vi har brug for ret store mængder. Og det, vi har set indtil videre, det er jo kun en del af det, vi samlet set har brug for. Så der skal jogges på speederen i forhold til det, når vi skal omstille ikke bare søfarten, men også andre dele af samfundet. Og en ting er metanolen fra Sønderjylland. Mærsk er i gang med at opbygge forsyningslinjer, så containerskibene kan tanke kloden rundt. Men det arbejde er endnu ikke i mål. Derfor vil rederiets nye skibe de kommende år også sejle på fossilt brændstof. Do you have the supply line ready? I would call 2024, 2025 and a part of 2026 as ramp-up years. So we'll have some supply of green methanol during these years to power the vessel, and we'll use as much as possible of it. At the same time, it takes time to the producers to convert the projects into production and ultimately be able to deliver green methanol. Så kommer vi ind på mit kontor. I dagligdagen gør det ingen forskel for kaptajn Stig Mikkelsen, hvilket brændstof der bliver brugt. Og det er vitterligt hjørnekontoret. Det er vitterligt hjørnekontoret. Så der er et fantastisk udsigt fra ens arbejdsplads. Ja. Men primært hav. Ja. Men det er også det, vi kan lide jo. Ja, okay. Men det betyder noget, at han nu kan se frem til at sejle mere grønt. Der synes jeg jo fantastisk, at vi ligesom får lov til at være med på den her omstilling og få lov til at gøre noget. Så få lov til at være en del af det, det er helt fantastisk. Mærsk har et mål om at være CO2-neutral i 2040.